Hej folkens, hvad så der? Velkommen tilbage til endnu en Farming Simulator 17 episode med mig, Bamse. I dag, så som sædvanligt, så fortsætter vi inde i Gold Crest Valley mappet. Og jeg er ikke kommet særlig meget længere end sidste episode. Sidste episode, det var den korte en, hvor jeg fandt alle guldmønterne og så min præmie. Hvis I ikke har set det, så har jeg 1 million. Det var simpelthen præmierne for at finde alle de der gold nuggets. Så ja, lige nu der venter jeg faktisk op på, at I kommenterer på min sidste video, hvad for noget jeg skal købe. Men indtil den tid, så må vi jo hygge os med 1 million til at stå der. Det er dejligt at se på, fordi så ved man jo, at man har nogenlunde styr på det økonomisk, så jeg klager ikke. Hvis I kan huske i sidste episode, så brokkede jeg mig lidt over den der lille flis-hakker der. Flisflækker. Hvis I ikke ved, hvad det er for en, så kan jeg vise jer det lige om lidt. Men nu skal jeg i hvert fald have samlet alle de her sidste stykker op, og så kører jeg over og sælger dem. Jeg havde købt erhvervet mig den her HM Hyzoromat flishakker, men den er simpelthen så dårlig, så hvis I ikke ved, hvorfor den er dårlig, så kan I gå tilbage til min anden video, eller så så kan jeg også bare fortælle jer, at grunden til, at den er dårlig, det er fordi, der kan simpelthen ikke være den her stump her, den er for stor. Jeg kan se, at den er sådan, den er forholdsvis lille. Men den er simpelthen for stor. Og det jeg har set, man kan, det er, at de har gjort det mega godt her i 17'erne med vognene. Altså, man kan seriøst have noget hernede i. I kan også se, jeg kan sådan gå hernede i, uden at det er moddet. Så man kan egentlig godt bare fylde de her vogne op her med træ. Jeg kunne også bruge en kran, jo. Hvis nu jeg brugte en kran, så kunne jeg også tage de store, større stykker, men med den her, så tager jeg bare lige dem, som jeg selv kan løfte. Så alle de her små stumper her, så kan man bare lige samle dem deroppe i. Jeg synes, det er utrolig godt, de har lavet det, så man også kan bruge de her små stykker her. Dem der så er for store, dem må jeg jo så selvfølgelig bare lige skære midt over. Mig så er den kun på 23% lige nu, så det burde være muligt at nå det her, inden så skal tømmes, eller så må jeg bare stoppe den her. Den her, den kan jeg ikke engang løfte. Kan jeg heller ikke den her, nej. Så må vi lige, som jeg siger, så lige skære den lidt over. Jeg er jo lige et helt næsten lodret snit her. Det burde jeg kunne. Og vi flækker bare lige alle, fordi der var ingen af dem her, jeg kunne. Så jeg håber, det her det kan hjælpe jer, hvis nu I har lidt bøvl, eller I har nogle små stumper til at ligge, eller I bare ikke har råd til at købe en ny vogn, så synes jeg i hvert fald, det her det er en utrolig god måde, bare sådan at fylde en almindelig vogn op. Det kan man jo også godt i virkeligheden. Måske lidt utraditionelt, jeg ved det ikke. Og nu vil jeg så vise jer sådan en bok. Jeg har fundet den ikke, men det er egentlig ret grineren. Og jeg har ikke set det andre steder, så nu skal I huske at sige til jeres venner, at I så det jo Bamse først, ikke? Prøv at se, I stiller jer oven på det træ, I vil have. Så trykker I. Okay, den kan jeg så ikke engang løfte, så det var et dårligt eksempel. Men den her, den kan løfte. Så tager jeg. Kan jeg ikke engang løfte den? Ej, han bliver det sværere og sværere, mand. Det giver da ikke nogen mening, når det er sådan et kort stykke, der er andre, der er længere. Men så er det åbenbart tykkelsen. Fordi det her, det er jo lige hernede ved roden, så må det være derfor. Ja, okay. Som I kan se, nu står jeg ovenpå den, og jeg tager fat i den, og så okay, ikke lige der. Det var så også et dårligt eksempel. Kan jeg løfte den? Det kan jeg godt. Står ovenpå den, tager fat i den, og så løfter. Kan I se? Okay, jeg skal lige stå lidt mere over den. Og der. Nu flyver jeg. Det ved jeg ikke, om I kan se, men det kan jeg. Vi kan lige se, hvor højt op jeg egentlig kan komme. Det var faktisk efter episoden i sidste gang, hvor jeg sådan, så gik jeg hen til de her stumper her, fordi jeg lige var ved at fælde et træ her. Eller i hvert fald så dem her, som allerede ligger her lidt mere over.
Og så stod jeg ovenpå det, bare fordi jeg skulle se, om der skete noget, når man stod på det eller hvad, men det er så det her, der sker. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, men samtidig så... Og man kan endda gå. Det vidste jeg ikke engang. Der tabte jeg den så, men... Røg den helt væk? Der var en heroppe fra jer. Jeg tror altså lige, at når det er den her, nå okay, der er bare lige plan herovre, det er i orden. Så okay. Wow, jeg kan også løfte vognen nu, man. Shit, han er stærk, man. Der er noget træ, han ikke kan løfte, men sådan en hel vogn, det kan han godt løfte, når bare lige han har sådan noget træ her, tømmer. Det er det med i orden. Men ja. Jeg fik så ikke lige se, hvor højt man kan komme op, vel, men hvis nu man har tålmodighed til det, så tror jeg godt, man kan... Kom sådan helt op i toppen af mappet, hvis der er et emigrantsting, det ved jeg ikke. Nu skal vi selvfølgelig heller ikke være useriøse, jo. Det der ikke er sikkert godt ske i virkeligheden, jo. Kappa 1, 2, 3. Det ved man ikke, før man har prøvet det, jo. Ja. Bum, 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 bum. Hey. Jeg er ved at være fyldt op. Jeg er så heller ikke stablet det helt godt. Hvis nu jeg sådan skal være selvkritisk. Hey, lad være med at falde ned, mand. Og nu glemte jeg selvfølgelig timer. Det plejer jeg faktisk at glemme sådan relativt ofte. Det er ikke den her, det? Jo, det tror jeg, det er. Yes. Den her... Ej... Det var det hele. Var der ikke en mens dem derovre, det tror jeg der er. Det kan være den bare er røgnet væk eller noget. Og så har jeg taget den og kan ikke mindes det. Eller kunne jeg godt tage den sidste stump der? Det er godt skal, så er den nok fløjen væk også. That is a good question. Der på min sidste livestream, og så i min video, og så ved jeg godt, at jeg har sagt, at jeg ville komme til at livestream en hel del her i fremtiden. Det var måske lige overkanten. Fordi sagen er den så, at udover fitness og sådan noget, så har jeg faktisk vildt mange andre projekter, jeg har endt med at have fået på hånden, så... Så det er altså derfor, at der ikke lige bliver livestreamet så meget her for tiden. Ikke jeg ikke gerne ville, men jeg har bare ikke tid til det. Og så vil jeg gerne lige prøve sådan bare en lille smule og så vælge YouTube over livestream. Så det er derfor, at jeg sådan prøver at være nogenlunde nu med mine videoer. Fordi andre farming YouTubere, de kan... Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan de kan få så mange videoer lagt ud. Så ja. Men det kan de... Ej, okay, jeg skal passe på med de her skarpsving. Det er tydeligvis ikke godt, og du skal ikke stikke af. Så ja. Derfor tænkte jeg, så måtte jeg lige hive mig selv lidt i trøjen, eller nakken, eller kraven, tror jeg, det er, man plejer at sige. Så og så tage mig sammen. Så derfor, så fokuserer jeg på YouTube nu, så det håber jeg, I er glad for. Jeg har ikke lige så meget tid, så skulle det kun være en sjælden gang imellem i weekenden, hvor jeg har tid. Der har jeg nemlig også alt muligt. Man har også et liv uden for computerverdenen, skal jeg tænke på. Det tager en tid at sætte sig ned og filme og rendere og uploade og sådan noget. Så har jeg også familie og venner. Jeg har faktisk venner, hvis I ikke vidste det. Så... Jeg ved ikke helt, hvor meget jeg får for det her. Jeg tror ikke, det er særlig meget. Sidste gang, der blev jeg faktisk... skuffet over, hvor let det var, jeg fik. Det lyder dem godt, når de her gamle traktorer lige trækker på. Man kan godt høre forskel på, om det er op eller ned i hvert fald. Og nu der er det også op. Prøv at høre. Det er den musik, det her. Jeg kan godt lige køre over.
Bridge speed 15 km. Ej, det må altså være miles. Det kan ikke passe, man skal køre 15, men det er med lidt. På 35. Det passer ikke helt på en bil i hvert fald, der kun måtte køre 35. Det tror jeg ikke på. Og den er på 75, vores case, my tasker, så kan det... Ej, lad nu være, mand. Det er det her samme stykke væg, hvad? Nu tager jeg det med sagen i egen hånd, bogstaveligt talt. Så løber jeg bare lige. Okay, han kunne ikke løbe der. Det var mærkeligt. Hvad? Der er en eller anden usynlig barriere lige her. Prøv at se. Han laver sådan nogle mærkelige hak. Må jeg nu, eller hvad? Tak. Det er, når jeg sætter tempoet op, så begynder det at være helt mærkeligt. Når jeg gør det der speedplammer der. Så sådan der. Bum. Den fik jeg 110 euro for. Så det er, skal vi sige, omkring 800 kroner eller sådan noget. Lige sådan hurtigt. Når valutaen. Jeg kan ikke huske, hvad den ligger i. Men det er stadig der. Cirka 7,5 eller sådan noget. Så. Whoopty! Oh, okay. Altså det der med vognen, hvor det hele lige faldt ud af, det var da meget sejt. Ja. Men det her, det var ikke så sejt. Jeg tror bare lige, at vi tager bilen, og så ser om vi ikke kan skubbe lidt til traktoren. Det tror jeg, det er det hurtigste. I stedet for, så skal jeg til at nulstille traktoren til shoppen, og så skal jeg til at køre dernede fra. Det tror jeg, det kommer til at tage meget længere tid, fordi den her bil, den kører meget, meget hurtigt. Jeg nemlig selv tunet den. Det der, det var meningen, bare lige for at vise for, det var også meningen, bare lige for at vise, hvor let den manøvrerer igennem skover og alting, så hvor meget fik jeg? Jeg tror, det var 4.000, fordi, eller hvad? Jeg kan ikke huske det. Og vi tager den lige offroad. Det var meningen. Det er rådet, det er useriøst eller uvirkeligt, det der, fordi en gang imellem, så når man tager, så tager man den lige lidt offroad i de her magtbiler, jo. Jeg synes altså, den gamle her, den er fed, det synes jeg. Den er nice nok. Den er lidt sejere end de nye, i hvert fald. De er alt for fine til landbrug, synes jeg. Honestly. Så hopper jeg lige, vi kører ind her. Oha. Altså, hvis der er nogen, der kan køre bil, så er det mig. Og jeg har ikke engang kørekort endnu. Er du imponeret? Ja, meget. Snakker lige med mig selv. Ja. Kom så. Det var dejligt. Det var dem gule. Så kan vi lige holde hernede. Bliver den overhovedet vasket, hvis den kører ned i vand? Det kunne være ret sejt. Nej, det tror jeg ikke. Ej, så kan jeg ikke engang nå hjem, inden den bliver fuld. Jeg tror bare lige, at stopper den nu. Jeg vil ikke have, at den skal holde. Og så bare koste penge, det er alt for dyrt. Jamen Bjørn Vos, spænder du ikke bare lige vognen på bilen, og så hurtigt kan køre hjem, fordi det er urealistisk. Det er det med minimalt, hvor mange landmænd, der lige spænder kornvognen for deres firehjulstrækker, det er... nej, hold. Men ja, i sidste episode, så hvis I ikke har set det, nu har jeg jo 1 million, og... Skal de bare stå der? Nej, det synes jeg egentlig ikke, de skal. Jeg sagde, at de får lov til at bestemme, fordi det her det er vores let's play. Det er mig, der sidder bag skærmen, det er mig, der styrer, men I bestemmer, hvad jeg skal bruge penge på, så er den jo ikke meget længere. Men jeg sagde i hvert fald, at så hvis nu I spørger mig, så tænker jeg, 400.000, det er et ret godt beløb at bruge på marker. Fordi jeg har stadig kun de 3 marker, som man starter med, og det... Hvis I spørger mig, så er det der sådan tjener bedst, ikke? Ikke sådan med træ eller husdyr. Eller ja, det er jo så ikke husdyr, vel? Men sådan dyr, ikke? Det er ikke det, der giver helt vildt, synes jeg ikke. Den overhaler ikke helt vildt ud. Men ja, og det vil så lade os tilbage med 600.000, og så tænker jeg, at vi i hvert fald skal have en større traktor. Fordi de her to, som også er dem, man starter med. Jeg har kun en case, fordi jeg solgte den anden til at starte med. Men ja, det er altså bare ikke helt nok sådan, når man skal have de større sager, sådan noget også til i fremtiden. Fordi vi kan jo ikke blive ved med det her equipment, som vi har lige nu.
Og så skal vi også have en større plov, fordi at jeg har jo det her for at gøre det mere realistisk med, at faktisk efter hver gang, så giver markeren mere, hvis man plover. Så... Og jeg har ikke nogen plov lige nu, så det er ikke helt optimalt, det udbytte jeg får, sammenlignet med hvad jeg faktisk kunne få. Og der landede jeg lige i vognen. Nu sad jeg fast. Det var ikke så godt. Det er egentlig vildt, det var faktisk bare, jeg gerne lige ville have... Han skovlen her med. Eller det er så ikke en skovl, det er jo en spade. En spade, en spade, en skovl, en skovl. Og en kust, en kust. Åh, så er lige den der kast, man. Easy. Nu har jeg en skovl, og den svæver faktisk lidt lige med det, man er. Ja, ja. Det er i orden. Nu har jeg min egen skovl. Så hvis jeg skal skide heroppe i skoven, så kan jeg hurtigt lige grave det hul. Og ja. Så må vi jo se, hvor mange penge jeg har derefter, ikke? Men det var i hvert fald bare det, jeg tænkte på. Så må jeg jo se, om I er enige. Men det er jo jer, der bestemmer. Så hvis nu I siger, at jeg skal... Det ved jeg ikke. Et eller andet. Men i hvert fald, så synes jeg personligt, at en større majsask, det er altid åndssvagt. Fordi det er ikke det, der tager helt vildt lang tid. Det er ikke at høste. Det... Altså, det gør det ikke. Majsasken, den er jo fin. Den har en fin størrelse. Fordi når jeg ikke har flere marker, så... Så ser jeg ikke en videre grund til, at jeg skulle begynde med mere. Ja, med større majtærsker og sådan noget. Var det lige i skoven, der faldt af, eller? What, den fløj bare lige op. Kommer den ned igen? Det var det mærkeligt. Kan I se den? Jeg kan nemlig ikke se den. Jeg sværger, jeg så den bare lige sådan kort. Det var mærkeligt. Nu er den skovl også væk. Nå. Så ja, her har vi casen, her har vi New Holland, her har vi case majtærskeren, her har vi den her vogn, og så har vi bilen. Det er det. Vi kan lige se sådan. Traktor. Den her 165, og det er ikke helt vildt nok, casen den har 145, så er det kun 20 hestekræfter mere, det er ikke nok. Den næste, det skal nok, den har 210, den har 145 mere. Det skal nok minimum være 200, vi skal have, tænker jeg, for at være helt optimal. Kan I se, dem her, de koster, sådan, dem her heroppe, de koster 200 til... 30.000. Jeg kan faktisk også købe Challengeren, eller Casen, eller nogen af dem her, hvis I synes. Og så er det her, det er jo så, lad os sige, 300.000 plus de 400 til markerne, som jeg sagde, det vil være et godt beløb. Så har vi stadig hvad hedder det, 300.000 tilbage til at købe andre ting for. Og det er så sådan noget som plover og sådan noget. Såmaskinen, ærligt talt, såmaskinen, den er helt vildt fin, og den er god, fordi det er den vaterstat, som power samtidig med den sår. Så det vil være dumt at sælge den. Ikke at man kan jo sikkert godt få andre større, som også power samtidig. Det vil jeg ikke lige, men altså derudover, så er det stadigvæk en fin en, og også når jeg siger, når vi ikke har flere marker, så den er faktisk, jeg synes næsten, den er for stor. Og jeg synes, det allerbedste, det vil være flere marker. For min skyld, så kunne vi godt bruge alle 100.000 til bare marker, men det bliver nok lidt kedeligt for jer. Måske også lidt kedeligt for mig engang imellem, så for sådan at stadig have det sjovt og underholdende, ikke bare til en kedelig voksen-agtigt hele tiden, så skal man lige forkæle sig lidt med en ny traktor eller sådan noget. If you know what I mean. Ja, det er egentlig det. Jeg tror, det var det for den her episode, folkens. Jeg ved ikke, hvor lang tid den her episode er, men... Ja. I hvert fald, så vil jeg stoppe nu. Og hvis de så... ellers skriver på den her episode her, den næste, hvad I synes, jeg skal købe, så vil jeg gøre det i næste episode. Hvis I ikke allerede har gjort det, så synes jeg, I skal like, kommentere og subscribe. Og mit navn, det er Bamse. I kan kalde mig Findus, Bjørn, eller ja, Bamse.
Og så håber jeg ellers, at I har haft en god dag, og I må have en fortsat god dag. Og så synes jeg ellers bare, at I skal passe godt på jer selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.